Hej så alle sammen, der med, og velkommen til. Jeg ved ikke rigtig, hvad det kan hedde. Det er bare en lille video her på Tunes One Channel. Jeg kommer til at spille noget. Build Battle herinde på Hypixel.net. Så vi går i gang nu. Skal vi se, hvad vi skal bygge. En mus. Og det var svært. Jeg tror, det bliver noget af Polisher Ansett. Skal vi lige se her. Så er der Black Wolf, fordi vi skal bruge nogle øjne. Jeg prøver lige at bygge ud til der. Jeg er godt nok dårlig til at bygge mus. Det fik vi så lige approved. Så lige bygget hende her. Ja, og så en op. Sådan der, og så to op der. Noget der, noget der, noget der, op der, sådan der. Og så skal vi lægge sådan her. Sådan der. Fordi så er den sådan mere ryg. Ej, den bliver grimt, det er helt vildt. Så bruger vi noget bruner og brown. Så får vi lige lavet resten for mig. Og jeg vil gå ud og bygge en mus på computeren. Det havde givet lidt mere mening, men altså, nu bygger vi sådan en mus her. Har kun 3 minutter tilbage. Så tror jeg, den går lidt nedad igen herovre. Der og op her. Sådan. Og så bliver den også lidt tyndere. Sådan der. Så skal vi bare lige have lavet halen. Og sådan der. Ej, den blev da godt nok grimt, det er da godt nok helt vildt. Måske kan vi nå herinde og finde et banner. Den der. Nej, jeg kan ikke lige huske noget af det her, men vi laver bare nogle større øjne. Nej, det bliver grimt. Vi kan selvfølgelig gøre sådan her. Så er det ikke sådan, det er til wall. Nej, det var uden håb. Det er derfor. Jeg skal lige lave nogle ben her. Sådan der. Sådan små ben. Sådan. Og det andet ben var det ikke her. Nej, det var sådan der. Så op der. Så gør vi bare det sådan her. Bare for at være mega klamme. Og så kan vi se, kan vi ikke lige nå det her. Jeg tror faktisk ikke, vi kan, men vi gør det bare lige alligevel. Jeg ved ikke, at det ser grimt ud, når det ikke er det samme, men så sådan der. Og sådan, der er kun 30 sekunder tilbage. Så skal vi skynde mig lidt.
ikke helt, var det sådan der? Ja, det er sådan der. Og sådan der. Så laver vi lige sådan der for at være ekstra meget klamme. Sådan der. Voting time. Nå, den er sød. Det er ost her, eller hvad? Ja, det er ost. Ej, den er sgu godt lavet. Den går vi for en good. Den er sgu også. Den er sgu også god. Det er også godt ost. Står der. Cheese. Det ligner faktisk lidt en tank. Min! Legendary. Hvad synes jeg min? Jeg fik 8 coins. Ka-ching! Den er meget flad, let's go. Det er en OK. Let's go for en OK. Der er ost rundt omkring, så det er derfor, at den ikke får en super cool. Ej, det ligner med en rotte, men den er stadig mega sød, så den går for en good. Jeg tror faktisk, vi har en vinder her. Ost. Ej. Det er også en kød. Jeg synes ikke, der har været nogen, der er super gode, eller heller ikke nogen, der er pisse dårlige. Så Pikachu Qua. Det er fedt navn. Ej, den er god. Den er epic. Ej, den er også godt, fordi ansigtet blev lidt. Der har vi vinderen. Jeg tror lige, vi tager en runde mere. Jeg fik 48 coins. Not bad. Jeg har mange penge. Synes jeg i hvert fald selv. Vi kan gå her igen. Run. Vi går derhen på noget mere. Noget mere. Det her er vildt. Mega lækker og fede build battle. Build battle. Hvad skal vi bygge? Music. Hvis jeg kan skynde mig at finde en jukebox. Så skal jeg bruge. Og skal vi bare bruge den der. Og så bruger vi noget. Er der ikke Light Browners? Light. Vi bruger Light Grey. Så sætter det her. Sætter det sådan en, der så vi ved, hvad den skal være. Så får vi lige bygget 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Jeg tror, der skal være 6 i hver hjørne. Det bliver bare en lille jukebox. Men måske skal vi bruge jord til det her. Er det kun, ja, den skal kun være en blok til den her. Ej, jeg tror jeg bruger den, det er pænere. Sådan. Gør vi sådan der. Det ligner jo faktisk overhovedet ikke en jukebox der. Og der er også kun 3 minutter tilbage. Kavinade. Det hopper vi kan. Bum. Bum bum. Bum. Bum.
bum, bum. Bum, bum, bum. Bum. Så skal vi lige ind der, og der, og der, og der, og der, og der, der, og der, og der, nej, der, og der, der, nej, der, og... Hvor mange fejl har jeg lavet til videre? Ikke nogen. Jo, det har jeg. Så ikke en stor fejl, jeg har lavet her, var. Fail. Braun. Den. Sådan, det var det. Så det var sådan der. Wrong. Right. Fuck. Right. Der er de tre forskellige muligheder. Det kan være wrong, right og fuck. Så det er der og der. Så kan vi nu lave toppen. Kan vi godt. Den bliver godt nok lys. Hvad skal vi lave ud af? Vi laver ud af her og her også. Ui. Hvor er den klam. Det var da godt nok helt vildt, hvor klam vi kunne lave den. Så kan vi gøre sådan her. Så kan folk blive lidt glade herinde. Nej, vi mangler bunden. Shit. Bunden. Der. Brun der. Der. Sådan. Vi nåede det kraftigt. Sådan skal det fandme være. Kan vi nu få så det hele vejen rundt den her? Jeg er stresset. I'm gonna stress like Jack. Copyright. Sådan. Kraften med bad lavet der. Så er der voting. Så det der, det skulle forestille noder. Det er kraften dårligt lavet det her. Og min den er også en super poop. Og det er det bare en poop. Der var endda ikke noget at blive færdig. Super poop. Det er klart. Får vi nogle flere super poop til den her. Kan vi lure? Ja, vi lurer. Okay, det er det sejt. Det skulle jeg noget at lave den der. Den er faktisk ret sejt. Den går for OK. Jukebox. Så har han prøvet at lave en G-nøgle ud af jukeboxes. Og ja, det er poop. Jeg kan nemlig ikke finde ud af at lave G-nøgler. Okay, det er ret sygt rockmusik det der. Den er god. Seriøst. De der noder, de findes jo ikke engang. Det der ligner svaner, og den der, den skal være meget, meget kortere. Fordi han ikke kunne gøre det ordentligt med sådan rigtige noder. Og hvad fanden er det der? Poop. Der er godt nok mange dårlige i den her. Så kommer min super poop. Så nu kommer de alle sammen ned i mit hus. Yeah! Skulle sætte en seng og sådan noget nu. Så jeg vil se om det er rigtig noget. Niks. Jo, de der to kan godt gå. Den der, den går. I love. Nå, nu glemte jeg load. Den er kraftet med OK. Nej,
Nej, det er den ikke. Den er pur, fordi jeg kan ikke rigtig se, hvad det er, jeg skal forestille. Og her. Ej, nej. Klaver. Hjælp mig. Okay. Min vinder i hvert fald ikke. Nå, det var den her, der vandt. Jeg kom på 6. pladsen. GG. Nå, men det var alt, hvad jeg havde for den her episode. Jeg håber, I nytte den, og ja, vi ses i næste episode.